Hej. Vi skal i dag se på PID-regulatoren rent generelt. Og det vil vi gøre ved først at starte med at kigge på lidt historik omkring udviklingen af PID-regulatoren eller lukket slot for regulatoren. Dernæst så vil vi se specifikt på PID-reguleringsloopet og hvordan vi ligesom støder på det i vores hverdag hele tiden. Derefter skal vi se på feedback-kontrol-blokdiagrammet for ligesom at få indplaceret de forskellige blokke, der er i en lukket sløjfe. Herefter skal vi se på, hvad der egentlig sker inde i maven på PID-regulatoren, altså hvordan bliver kontrolsignalet beregnet. Og som afrunding, så vil jeg vise, hvordan man kan anvende et interaktivt værktøj til ligesom at vise og få et mere dybdegående kendskab til, hvordan en PID-regulator former på et givet system. Hvis vi kigger på historien omkring regulering, jamen, så kan man starte med den her hastighedsstyring af en dampmaskine, som James Watt lavede i sin tid. Det er sådan en proportional regulator, rent mekanisk, hvor selve maskinen er koblet på remskiven her på den her flyball governor, og jo hurtigere den kører rundt, jo mere bevæger boldene sig opad og trækker ned i vægtstangen her, og så lukker mere for spillet her. Så det er sådan afhængig af hastigheden her, kører den her op og ned og åbner eller lukker spillet. Meget sindrigt systemet. Det næste, jeg lige kan highlight, det er den første PID-regulator, ligesom ser dagens lys i 1911, hvor man bruger den til at styre et skib med. Vi ser det første patent på en PI eller PID-regulator i 1920, som er en pneumatisk PID-regulator. Og den første sådan justerbare PID-regulator, man ser i industrien, det er den her PID-regulator fra Taylor Instrument i 39, hvor det var muligt at indstille PID-parametrene på fronten af den her flotte kasse her, og desuden kan man også få tegnet ens trendkurve på en af de proces på, eller på den procesvariabel, man nu gerne vil regulere. Det næste det er så at få, hvordan får man så skruet de her parametre ind til nogle fornuftige værdier, så det giver et fornuftigt forløb på processen. Jamen det har Ziegler Nichols arbejdet med rigtig rigtig meget i tidernes morgen, og i 42 kom de frem med nogle regler for, hvordan man på baggrund af processen kan indstille ens PID-parametre i regulatoren, så de performer fornuftigt. Hvad er et PID-kontrolloop så? Jamen altså en PID-regulator, den bruges til at drive et system hen mod et sætpunkt, og så holde den så tæt på det sætpunkt, eller den værdi, ved at justere på outputtet fra regulatoren, som så er inputtet til den aktuator, som påvirker systemet. Og hver gang man så laver en justering, baseret på det, man kan måle, eller det, der lige er sket, jamen så har man det her feedback loop, eller en PID-kontrol loop. Og vi ser det anvendt rigtig mange steder i vores hverdag. For eksempel her, når vi kører bil, jamen så bruger vi os selv som aktuator, aktuator og målesystem. Vi bruger vores øjne og ørerne til ligesom at få feedback på de forskellige ting, der er omkring bilen. Vi bruger armene til at ligesom justere retningen på bilen, og vi bruger fødderne og også hænderne til at ligesom at finde ud af, hvor hurtigt skal vi køre, og hvordan skal vi bil og sådan noget. Og vi kigger i spejlene, og vi bruger lyset til
og få en masse feedback på, hvordan skal vi nu styre den her bil hen imod det punkt, som vi gerne vil. En anden ting, simpel ting, vi gør med feedback fra vores øjne, jamen det er, når vi fylder et glas med vand, jamen så åbner vi for hanen indtil vandniveauet er nået næsten kanten, og så lukker vi, og så drikker vi det vand, der nu var kommet i. Så det er en ret fornuftig både flow og niveaukontrol, vi der har. Hvis vi går lidt mere i procesmode her, så kan vi se sådan en ovnlinje her, hvor vi har nogle kager, der skal køre igennem en ovn. Og de skal så bages, så afhængig af, hvad temperaturen er på ovnen, jo hurtigere eller langsommere skal båndet køre, så vi får bagt kagerne hverken for lidt eller for meget. Hvis vi nu går videre og kigger på selve blokdiagrammet og sådan en feedbacksløjfe her, ja, så ser vi her et standard blokdiagram og en proces eller et system, som består af fire blokke. En procesblok her, som har nogle lastforstyrrelser og nogle generelle forstyrrelser inde her. Vi har et målesystem, som omsætter den værdi, vi nu får fra vores sensor til en procesværdi, som vi kan sammenligne med vores sætpunkt. Vi har en PD-regulatorblok her, som reagerer på den fejl, der kommer ind, der er imellem vores procesvariabel, som vi har lige nu, og det sætpunkt, vi gerne vil have. Og vi har en aktuator, der ligesom får inputtet fra, eller outputtet fra regulatoren som input, så vi kan påvirke vores proces hen i den retning, vi gerne vil have, hen til den temperatur eller position eller flow, vi nu gerne vil have, at processen den følger. Hvis vi nu kigger lidt mere ind i maven på PID-regulatoren her, så består den også af tre blokke, der ligesom laver en beregning, der baserer sig på den fejl, vi nu beregner fra vores sætpunkt til vores procesvariabel. Der er en proportional blok her, som vi kalder den. En integral blok og en differential blok, så derfor en P, I og D regulator. Inde i P-blokken, jamen der bliver fejlen gange med en proportional forstærkning, som vi også kan se herovre i ligningen. Altså KP bliver gange med E, som er fejlen. I integralblokken, som jeg har her, jamen, der integrerer vi fejl over tid, og så ganger vi med en integral forstærkning. Og den sidste blok, differentialblokken, jamen der kigger man på den differentierede fejl og ganger den med et differentielt gain. Og det er sådan set de tre blokke, der findes inde i PID-regulatoren. Hvis vi skal relatere det, de enkelte bidrag, så kan man sige, at P-ledet, proportionalledet her, jamen det har ligesom noget med det, der sker lige nu, altså present, der hvor vi er lige nu. Det bliver ganget med den fejl, vi har lige nu, her. Og hvis vi kigger på bidraget fra I-ledet, jamen så kigger det lidt på, hvad der er sket før tiden T her. Det vil sige, vi integrerer, vi finder arealet under kurven her, og så ganger vi det med den forstærkningsfaktor, vi har på integralledet. Bidraget fra differentialledet, jamen det er noget, der kigger sådan lidt ud i fremtiden, fordi hvis man differentierer noget her, jamen så finder man hældningen, og så kigger man lidt på, hvor vi er på vej hen med den fejl, vi har nu. Så vi kigger lige et tidsskridt frem, og så laver vi en justering baseret på det. Og den justering bliver så bestemt af genet på differentialledet. Hvis man så vil se på responset på hver af de her led, hvis der sker en step-ændring på fejlen her, hvordan ser forløbet så
af det bidrag, der bliver beregnet for de tre led, så ud? Jamen i proportionaldelen, ja, der vil jeg som sagt bare gange med en proportional faktor direkte på fejlen, og kurveforløbet af en blivende fejl, som ser ud herovre, jamen det vil også være en blivende justering af outputtet, kontroloutputtet u her, fra proportionalbåndet. Integraldelen, den giver et bidrag, som vist på figuren her, så længe der er en fejl, jamen så vil integralet jo blive ved med at integrere op, og afhængig af hvad gainet nu er, KI er, jamen så vil den være mere eller mindre stejl. Differentialdelen hernede, jamen den vil give et bidrag, så længe der er en ændring i fejlsignalet her. Så snart fejlsignalet er konstant eller 0, jamen så vil vi også få et bidrag ud her, som er 0. Så derfor den her eksponentielt aftagende kurve, når vi snakker et step input her, fordi der sker kun noget lige nøjagtigt i det tidspunkt, hvor steppet det kommer, og så dør signalet lige stille ud. For yderligere at vise, hvordan de her signaler de ser ud, så vil jeg som afrunding vise i et interaktivt værktøj, hvordan man kan få en fornemmelse af, hvordan de her PID-størrelser de ligesom udvikler sig over tid på et givet system. Og til det vil jeg bruge et værktøj, jeg har fundet på internettet. Og det vi ser her, det er et respons på en model af et system. Det kunne være en temperaturproces, det kunne være et flow, det kunne være hvad som helst. Og i den øverste figur her, der ser vi proces-outputtet, og i den nederste figur ser vi så, hvad det er regulatoren, den ligesom beregner. Så i den øverste her, hvor vi har lavet step-input på 1, ser vi, at systemet ligesom aldrig finder ind på det sætpunkt, som vi gerne vil have, når vi kun har en P-regulator. Hvis vi derimod vælger en PID-regulator, jamen så ser vi, hvis vi kigger på den øverste, så ser vi, hvordan det ligesom svinger pænt ind på den sætpunktsværdi, som vi gerne vil have. Hvis vi så kigger på bidraget fra de forskellige led i regulatoren P, I og D-led, ja, så kan vi se, at P-ledet hernede, det giver ligesom noget, så længe der er en fejl. Og når fejlen bliver 0, altså når vi kommer ind på vores sætpunkt, jamen så bliver bidraget fra P-ledet også 0. I-ledet integrerer sig lige så fint op og finder et niveau, så vi stadigvæk kan holde os på det sætpunkt, som vi gerne vil have. Hvis vi kigger på D-ledet, jamen så ser vi også, at det giver noget ret meget i starten her, og så snart vi kommer ind, svinger ind, og fejlen er 0, jamen så får vi også et bidrag på D-ledet, som er 0. Det var det, jeg havde at sige omkring de der tre led i PID-regulatoren, som der findes. Hvordan vi skruer dem ind, indstiller dem, skal vi ikke komme ind på lige nu, men det gør vi i en anden video. Det var alt for nu. Tak.